det fundament, hvorpå vi bygger livsmålet og handlemuligheder. Håbet fordrer, at vi gør os umage over for hinanden, samtidig med, at vi kan vide, at vi er helt tilstrækkelige, bare det vi er. For mig er fællesskabet helt essentielt for håb. Vi må holde håbet oppe ved at minde os selv og hinanden om, at der kan ske ret vilde ting, når fællesskaberne får lov til at folde sig ud.